Halløj med jer. Ja, nu er vi jo lavet lidt om på skemaet, så mens jeg skal have, eller ikke mens jeg skal have, men I har jo Vinnie er syg, så I kan få lov til at sidde hjemme og se det her, den her video her, hvor vi skal omkring servicepakken og serviceleverancesystemet. Og det servicepakken egentlig handler om, det er faktisk en ret vigtig ting, at I prøver på at forstå, og det kan godt være en lille smule svært og ligesom at forstå, hvad fanden det er. Men det drejer sig så om, hvad er det egentlig, man køber, når man køber et produkt, og hvad er det så for nogle ydelser, der følger med det produkt. Det skal vi snakke om. Og bagefter skal vi snakke lidt om, hvad er det for et leverancesystem, altså hvordan kommer vi frem til, og hvem leverer, hvem producerer alle de her service ting, som vi nu har ude i virksomheden. Men lad os komme i gang. For det er sådan, at for 30 år siden, så var vi kun produktorienteret. Virksomheden, de tænkte kun i produkter, kvalitet og alt det der fra de 4 P'er. Og product og price. Men i dag er der kommet det 5. P, det er det her service, som bliver vigtigere. I dag ude i butikken, hvis de ikke kan levere super service, virkelig god service, jamen hvorfor skulle man så handle? Så kan jeg lige så godt bare købe varer på nettet. Så det er faktisk en ret vigtig ting, at virksomheden virkelig kommer i fokus på, hvordan man laver et rigtig godt servicesystem, som kunderne er villige til at betale for. Så er der en lille sjov ting her, det er hvad service, en anden måde at se på service, hvad det egentlig i virkeligheden er. Det er damen på Monkey Class, det vil sige det er økonomiklassen. Hun har en søn, der skal på toilettet, og sønnen han tager toilettet ovenfor, og moren er så lige udenfor. Mens moren bliver færdig hurtigt, og så banker hun på toilettet til sønnen og siger, husk nu at ryste den godt inden, at du stikker den ind i bukserne. Og så går hun ned, og så sidder sønnen der allerede. Og så kommer der en mand ud fra det toilet, hvor hun troede sønnen var. Han siger, sikkert også en service, vi får her. Fordi det her, det kunne man ikke forvente, at man fik i forvejen. Og det er virkelig der, hvor hvis kunderne får noget ud over det, som man kunne forvente, så vil det rigtig gerne komme igen. Det er en prøve. Vi skal lige se, om det her det fungerer. Så vi kalder det altså det 5. P. Man kan også sige, at service det er et samarbejde mellem kundernes og leverandørens ønsker. Altså det kunden forventer af en butik, og det som butikken eller virksomheden så kan levere. Det er også en effektiv måde, service er virkelig en effektiv måde at lave et homogent produkt, altså hvor man er ligeglad med, hvad man egentlig køber. Men hvis man kan give en super service, så bliver man foretrukket frem for andre, der giver knap så god service. Så kommer vi til selve pakken. Den består af en kerneydelse ind i selve midten, og så står den ude for periferiødelsen længere ude. Og lad os starte med kerneydelsen, fordi det er den vigtigste, at man lige forstår, og det er også den, der er den sværeste. Man kan sige, at en kerneydelsen, det er selve det, man køber. Altså det er det behov, som kunden får opfyldt. Det er en overordnet ting, som virksomheden skal skabe af værdi, altså det, som overordnet set skaber værdi hos kunden. Så det er ret vigtigt, at man har styr på den her. Og så lad os tage en hårklipning. En kerneydelse, det er hårklipning. Og så er alt det udenom, det er jo så værd, om man kan få en kop kaffe, og man kan få tider, man kan booke online og alle sådan ting. Men selve det at kunne klippe og være god til at klippe, det er kerneydelsen hos en frisør. Og hvis man ikke kan det, så har man et problem. Vi prøver at arbejde lidt videre med det, fordi det var så at se på et selvprodukt. En virksomhed, så kan det godt være en lille smule svært at finde ud af, hvad fanden er det egentlig, de er sat i verden for. Og det er svært for personalet samtidig at redegøre for, hvad en kerneydelsen er i vores firma. Ledelsen de har haft en god forståelse af det, hvor de for enkelte medarbejdere er lidt mere diffus. Men man kan også godt sige, at kerneydelsen, når I skal se på virksomheden, så er det absolutte topprioritet, som kunderne forventer at modtage i en butik. Så hvis det er frisøren igen, ikke, så vil vi gerne have en frisør, der er god til at klippe, som faktisk kan klippe ens hår, så man får sådan en nogenlunde frisyr. Men i virkeligheden så er det bare det at blive få klippet hår. Det er kerneydelsen. Så kerneydelsen, det er altså noget, som er ret vigtigt at forstå, hvad det er. Men nu prøver vi lige at komme med flere eksempler. Vi kan sige her, en læbestift. Hvad er kerneydelsen på en læbestift? Er det farve på læberne? Er det håb? Og så kan man sige, håb for hvad?
eller er det at se lidt mere lækker ud? Og jeg tænker her, så kan det være at se lidt lækker ud. Man skiller sig lidt ud fra de andre, at man har læbestift på. Skal vi tage sådan et fitnesscenter, ikke? Står sådan en fyr dernede. Er det store muskler, er det sundhed, er det for bedre scorechancer for at komme ud og score nogle damer? Så må man sige her, at selve kernen, det er jo, at du får større muskler. Og det kan også godt være, at for eksempel, at det er for nogle kvinder, det kan også godt være, at man er sund, og man får sig rørt. Så det kan faktisk være begge ting. Så nu prøver jeg lige at bruge 3-4-5 minutter. Jeg prøver lige at sætte ind i, hvad kan være kerneøvelsen ved de her bukser? Hvad kan være kerneøvelsen ved en boremaskine? Og hvad kan være kerneøvelsen ved en mobiltelefon? Og tænk hele tiden af det, hvad er det topprioriteten? Hvad er det, man som minimum kan forvente at få ud af at have det her produkt? Så jeg holder en lille pause her, mens I prøver at løse den, og I kan jo bare stoppe eller sætte på pause. Okay. Vi prøver at gå videre. Periferiøvelse, det er lidt nemmere, fordi det er alle de services, som vi kan lægge udenom selve kernen. Altså hvis vi skal til London, og vi tager flyveren, så er kerneøvelsen det nemme. Det er flyveturen til London. Men så prøver de på at give en masse ydelser. Og tidligere så var de her ydelser, de var faktisk gratis. Jeg kunne få noget lækker mad ombord, og jeg kunne sidde i nogle gode sæder, og jeg kunne have en masse bagage med, og jeg kunne se film og alt sådan noget der. Og det er jo det, at Ryanair fandt ud af, at de her gratis ydelser, dem skulle de til at tage penge for i stedet for. Fordi så kom de med en billigere kerneydelse, altså selve flyveturen. Så den kan man få utrolig billigt. Til gengæld skal man så betale noget mere for alle de der services, som du så vil have. Og det er sådan set rigtig godt bevis på, både hvad kerneydelsen er, og hvad periferiøvelsen er, og hvordan man kan arbejde med det som virksomhed, for at skabe sig en god forretning. Vi skal over snakke serviceleverancesystem. Og serviceleverancesystem, det er noget mere konkret. Der er nemlig 2 ting. Der er det, der er synligt for kunderne, og så er der det, der er usynligt for kunderne. Det, der er synligt for kunderne, det er for eksempel i selve butikken, det er medarbejderne, det kan være en hjemmeside, og det kan være omgivelserne i butikken. Men det kan også være sådan noget som reklamer. Alt det her, vi laver af promotions, værktøjer, altså reklamer, PR og personligt salg, det er også synligt. Men det, der ligesom ligger i det, det er, at serviceleverancsystemet, det skal jo levere, og det er typisk så det back office, altså det der er usynligt, der skal levere servicen, som er synlig for kunderne. Det er dem, der laver reklamerne, det er dem, der ligesom sørger for, at der er noget personale, som er vel klædt på til at kunne servicere kunderne. De skal hele tiden arbejde med at opfylde kundernes ønsker, og derfor skal back office hele tiden sørge for at gøre de nødvendige ting parat til synlighed for kunderne i form af reklamer eller i form af salgspersonale, sådan at de kan give den service, som nu virksomheden gerne vil have til kunderne. Og det er sådan set det samme her, ikke? Vi har back office, der laver nogle ting, så at frontpersonale kan få deres servicepakker. Så nu kan I prøve. Nu laver I en opgave, hvor I vælger en butik i gågaden. Du kan også godt finde en, som du måske tidligere har arbejdet for. Og så udvikler I, nu har jeg god tid i dag, ikke? Så udvælg i hvert fald, lad os sige, prøv at øve med 3 produkter, og så find kerneydelse for de 3 produkter. Og så finder jeg også 3 periferiøvelser til hver af de her 3 produkter. Så 3 kerneydelser, og så kommer det så op på 9 periferiøvelser til de her kerneydelser. Og det skal gerne være forskellige. Altså det hjælper ikke at lave et par gårdbukser og så et par langbukser for eksempel. Altså, så prøv at finde forskellige ting, så I ligesom får øvet det. Når I har det, så prøver I at lave opgave kapitel 16.6, det er omkring servicepakken i det offentlige. Når I har det, så uploader I det på Lectio. Jeg gør en opgave klar til jer. Vi snakkes ved.